Velkommen til. Tak. Fordi vi må komme ned hos jer og samle Ærø og Langeland. Jeg hedder David Berniken, jeg kommer fra Fyns Amtsavis. Og det vi skal, det er, at vi skal snakke om den fornyede forbrødring, er det vel nærmest, mellem de to øer. Vi lavede en meget, meget dårlig finte for et års tid siden, hvor vi lagde jer ind under samme redaktion. Yeah. Det gjorde vi så en uge, max. Fordi I er jo forskellige, men nu er det, vi skal have skabt den her forbindelse, og det gør vi så blandt andet her på Kasketkarlen. Derfor beholder jeg også hatten på. Det, som er tanken, det er, at vi lige skal høre lidt om, hvorfor det er, man herovre fra Langeland tænker, det er så fremragende, og hernede fra Kasketkarlen synes, det er så fremragende en idé, at man smider penge i pullen. Og dernæst, så vil vi da også gerne høre lidt fra jer, hvorfor det er så vigtigt, at Langeland også er med i det her projekt. Og ellers så er ballet jo åbent til en god dialog om, hvad kan vi gøre for hinanden, for at det her det bliver rigtig godt. Fordi indtil videre så har vi en masse millioner, men vi har ikke nogen færge. Så det skal jo blive ved med, I skal jo blive ved med at arbejde for det, hvis det skal blive til noget i sidste ende. Ikke? Så lad os prøve at få den dialog i gang. Ikke? Jeg kan jo ikke fortælle meget om det, men I er jo vanvittigt kloge på det her projekt. Og så kan vi, jeg forsøger at være brobygger imellem jer. Vigtigt, når I har noget at tilføje. Jeg har en lille mikrofon, som I gerne må tale i. Og så husk at sige jeres navn, fordi vi vil gerne også kunne skrive, hvem I er. Men samtidig så er det jo også meget rart at vide, hvem det er, der taler. Hvem det er, der siger noget til en, hvis man har en kommentar. Men skal vi ikke starte herovre bag disken med manden med cigaren? Ja. Jeg har en mikrofon til dig. Jeg har en mikrofon til dig. Jeg har en mikrofon også. Jamen, det er bare til Daniel, så vi kan høre, hvad du siger. Okay. Jamen, vi kommer fra Marstal, og er meget glade for jeres initiativ herovre. Og det er fandme flot, alle de penge, I har fået sammen. Så vi har taget nogle aktiebeviser med til jer. Et stykke, som I kan ramme ind her. Og så er der diverse aktiebeviser, som I kan udskrive til, det, til bidragsyren efter behov, hvad I har lyst til. Helt perfekt. Okay? Tusind tak. Ja. Og I skal have mange tak for den store indsats, I har gjort. Og I har garanteret været med til, at nu kører projektet. Altså, det er rent tekniske problemer, der skal takles nu. Så nu kører det. Tak skal I have for indsatsen. Selv tak. Ja. Ja, pak op, endelig. Ej, jeg ved godt, jeg må ikke liste mig om bag barn sådan. Nå, det går nok et år. Sådan, det ser jo godt ud. Ja, det gør. Jeg synes, jeg skal have en hånd. Godt. Så er det din tur til at sige lidt om, hvorfor det er, Kasketkarl gør sådan her. Jamen, det var egentlig, vi har jo egentlig forventet, at det kom andre steder fra, men der skete lige så bedt noget over. Men det er vigtigt, at det kommer i gang. Men hvad er det, der er så vigtigt ved det? Jamen, det er jo forbindelsen til. Altså, ja. Der har jo altid været forbindelse over til. Og nu er jeg selv fra Bankup, og vi har altid haft godt forhold til Marstal. Ja. Og vi har jo manglet en færge de sidste 5 år. Mm. Og hvad kan det her så gøre nu, hvor den så kryds fingre, kommer? Jamen, det kan jo gøre, at der kommer flere mennesker begge steder. Ja. Altså, der kommer jo flere turister, der har mulighed for at være her et par dage, så tage en dags tur til Marstal eller Mosa, at dem der er Marstal kan, eller på Ærø, kan komme herover en dag. Ja. Det er vel, med den form for turisme, der er ved at komme der, tror jeg, det er noget, der kunne udvikle sig meget. Ja. Og hvor mange, der er tegnet? I har tegnet 5 aktier, er det ikke sådan? Jo. Ja, og så har I fået yderligere, så er der tegnet yderligere 10 aktier, er det ikke korrekt? Jo, og skunder sammen 10.000 sammen. Ja, det er da meget godt gået. Det mener jeg. Det skal de jo have tak for. Ja. Hvis du nu her fra din bardisk skulle sige et eller andet til hele den her flok, der ved en hulens masse om det, i hvert fald de fleste af dem, hvad vil det gode råd være over til Ærø, nu hvor du har taget et initiativ herovre? Jamen, jeg er jo lidt kompetent til at komme med råd til Ærø. Det mener jeg.
Jamen, jeg er så umærket, de har klaret det fint derovre selv. Ja. Det er jo dem, der har lavet det hele. Vi har lidt gjort af mig. Vi har bare hægt os på, jo. Ja. Så alle arbejder er kommet derovre fra. Og så er I øvrigt også blevet indstillet til initiativprisen. Den sydfynske initiativpris for det her initiativ, vil jeg da også lige sige. Ja, det må være Ærø, du mener. Nej. Nå? Kasket-Karla. Nå, altså, så meget mere. Så meget mere, nu heller vi har gjort også. Jeg tror faktisk, der er flere, der er indstillet, ja. Men der er også mange, der har indstillet Ærø Expressen, skal jeg så også sige. Ja, det var der nok også mere på sin plads med. Så. Men nu skal I jo endelig også række lappen op, hvis I har noget at spørge om. Og så vil jeg jo også gerne have, at folkene fra Ærø kommer med deres input til, nu har I sparket noget i gang. Der er 15.000 herfra indtil videre, ikke? Og 25.000 op fra Superbrugsen, forlyder det. Der også er smidt i kassen til det her. Det er 40.000. Der skal lidt op til alle de penge, der er brug for, ikke? Men hvad skal Langeland gøre mere? Kan vi ikke få nogle bud fra Ærø hen over øl? Ja, altså, jeg mener, det er påfaldende. Vi har et helt byråd, som overhovedet ikke udtaler sig om det her. Det virker for mig underligt. Mm. Vi har en turistfan, som slet ikke går ind i det. Vi har en handelsstandsfan, der sætter på deres flag røv, inden de foretager sig. Det kan godt undre mig. Ja. Fordi jeg mener, ligesom der burde komme noget derfra. Penge? Opbakning. Måske et penge, men opbakning, ja. Det er et andet, ligesom, må det jo gøre det nemmere. Ja. Altså, Handelsstandsforeningen. Det er vi også. Ja. Men det er jo penge udenom Handelsstandsforeningen, der er givet. Det er jo ikke Handelsstandsforeningen. Ja. Handelsstandsforeningen kom med en melding. Nej. Og næstformanden er direkte modsat. Ja, af færgen. Okay. Det er nok ikke lige vand på jeres mølle. Ja. Nej. Det er jo bare han modsat den færgen. Nej. Nej. Han sagde egentlig bare, har været interesseret i det. Det synes jeg lyder mærkeligt. Meget det synes mærkeligt. Jeg også. Men lad mig... Jeg er radikal for øvrigt. men må jeg så ikke stille et spørgsmål til Ærø-folkene? Fordi det kan være, at der kan komme noget hjælp herover til Langeland. Hvordan har I arbejdet med jeres politikere? Jeg ved godt, at der er et mere naturligt ønske fra Ærø, og især fra Marstal, om at vi skal have den her færge, ikke? Men der har jo sikkert stadigvæk været et stykke arbejde, der skulle gøres. Er der nogen af jer, der ved, hvad kan komme med et indspark til det? Hvordan man herfra kan knokle hårdere på, kan gøre de rette ting for at gøre politikerne interesseret i det? Altså, det er jo ikke, hvad politikerne er for meget i... Kan vi ikke lige få dit navn? Ruben. Ruben. Ja. Det er jo ikke, hvad politikerne på Ærø, der har været de, udslagsgivende for det her. Det er jo privat initiativ, det er jo, og det er i høj grad Marstal, der står for det. Altså, uden at sige for meget, så synes jeg godt, at man kan sige, at vi ikke har fået den store opbakning fra den vestlige ende af øen. Nogen har der. Der er selvfølgelig nogle mennesker, der synes, det er helt fint og i orden og sådan noget, men der er dem, som ytrer sig fra den vestlige ende af Ærø, det er modstandere. Og politikerne har glimret ved deres fravær fuldstændig. Altså. Så der er ikke, jeg synes ikke, der er så meget, og der er ikke så mange råd at give, fordi at det er ikke der, at det kommer fra. Det er privat initiativ, det her. Mm. Så det er fra bunden, det kommer? Fuldstændig. Ja. Og så er politikerne, da presset var stort nok nedefra, jo ikke andet end kunne sige, jamen så... Politikerne står stadigvæk i kø for at skubbe den færge væk. Mm. Så det synes jeg ikke, at man kan sige, at altså, politikerne er ikke med i det her. Der er nogen, altså det der er min opfattelse, det er, at politikerne de bliver nødt til at acceptere det, fordi at folket har bestemt det. Det er ikke noget, der er politisk bestemt på nogen måde. Der er der nogle enkelte politiske partier på Ærø, som har gjort klart, at de er for Ærø-Expressen. Men ellers så har der været larmende tavshed. Mm. Så det er faktisk, der kan man godt sige, der er Ærø og Langeland måske lidt ens. Ja, det er øer begge to, og politikerne, de har i hvert fald været tavse på Langeland. Ja. De har ikke turde binde an med det, men det er jo også en stor investering, ud over selve færgen. Ikke? Det har vi da snakket om i valgkampen. Ikke? 10 millioner skal der også til, for at gøre havnen klar.
på Langeland, og der skal vel også lidt penge til på Ærø. Fordi det er jo ikke bare lige at skubbe en færge ind i et færgeleje. Den er jo ikke ens med den færge, der engang lå der. Men mit indtryk er ikke, at det er noget, som kommunen har tænkt sig at bidrage til. Nej. Men det skal den jo på Langeland. Eller også så skal I ud og finde mange flere penge. Ja. Kan I det? Ja. Det tror jeg faktisk. Det tror jeg godt, vi kan. Okay. Og er I parat til at gøre det nedefra og op? Sige, så er det bare ærgerligt. Så er det bare en lokalplan, der skal ændres. Hvad siger du? Nej. Det er jo rigtigt, men der skal alligevel findes mange penge, ikke? Ja, ja. Må jeg ikke lige komme ned med mikrofonen til? Så skal du huske. Men du sagde det ikke første gang, jo. Nej. Du får dem lidt. Jeg vil bare sige, at det der med, om der skal investeres i færgelejer og kajanlæg osv., og der er der først og fremmest udgangspunktet, det er jo et privat projekt, det her ikke et politisk projekt. Og kutumerne ligger der, at det er, hvad skal man sige, havnen, der laver sine investeringer, og så får de en afgift for de anløb, der er. Og nu må skiberne her vil sige, når jeg korrigerer mig, hvis jeg siger noget forkert. Men sådan set er det der er udgangspunktet. Og det er jo klart, at man, da i hvert fald vores borgmester ser Ærøekspressen som en konkurrent til det kommunale færgeselskab, Ærøfærgerne, så vil de selvfølgelig forsøge på at lægge alle mulige snublesten ud for det, i form af at få pumpet afgifter lidt op, måske. Og det er jo det, de er følingen lagt ud her fra Langeland også til EU og sige, hvordan skal man forholde sig til afgifter, størrelse osv., fordi det i forvejen er et meget bruget billede, fordi der er nogle havneafgifter i Svendborg, som mere eller mindre er forsvundet, fordi Svendborg gav tilskud til Ærøfærgerne, men i det, der ligger der en havneafgift gemt osv. Og hvad er så havneafgiften i Søby? For det er en privat havn, ikke? Og så det er et meget bruget billede, og det bliver svært at ligesom få fat i, hvad er egentlig de rigtige afgifter i det her. Og der er, så omvendt kan man sige, der er mulighed for, at kommunen på Ærø kan lægge mange snublesten ud fra Ærøekspressen i form af at pumpe nogle af de her afgifter lidt op. Og der skal vi selvfølgelig være vågne, fordi man skal ikke kaste med sten, når man bor i et glashus. Og det gør Ærøfærgerne. Fordi vi har nok langelandsprincippet med, at der giver tilskud til færgenfarerne, og det er også for Ærøekspressen. Men altså skjult i Ærøfærgerne, der er der jo statstilskud, så det basker. Ikke? Så kan man diskutere, om det er fair konkurrence, eller det ikke er fair konkurrence. Så de skal altså ikke skyde med kaste med sten, hvis de bor i et glashus. De kan vel i bund og grund heller ikke kræve mere i afgift, end man betaler til sig selv i Ærøs Købing. Ja, det kan man jo godt, men det er jo så der, at de kan få et angrebspunkt. De kan sgu da lave skyhøje afgifter i Ærøs Købing, for det går i samme kasse. Ikke? Det er jo ligegyldigt. Ja. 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 Så det kan du ikke bruge som sammenligning? Nej, det kan man selvfølgelig ikke. Nej. Okay, det var det, jeg ville sige. Det var det, du... Vil du have mit navn nu? Ja, nu vil jeg gerne have det. Knud Bøtsikker. Tak skal du have, Knud. Det er jo et fedt, du siger. Du kan finde mig i arkivet i avisen. Det er jeg sikker på, at jeg kan. Tak skal du have. Men du er jo så kaptajn. Hvad er det for en færge, du er kaptajn på? Pump det nu op. Indtil nu, der er det Marstals største færgefart. Ja. Det er Birkholms post. Ja, det tænkte jeg nok. Jamen, så ved du da, hvor du skal søge job her. Og den lå jo de her 40 mil, så man må jo sige, på Birkholm, der er vi jo langt forud det æruske færgeselskab, altså Svendborg-ruten. Ja. De kan vel holde 8 igennem her, eller ned under broen i Svendborg Sunde. Så. Ja. Jo, så vi ser frem til Ærøekspressen. Ja. Helt klart. Men så bliver der jo også mere trafik i sundet og flere jobs at søge for dig. Det er klart. Det er klart. Ja. Og vi ser også frem til, at Rudkøbing Kommune de, laver et færgeleje til Ærøekspressen. Hvad tror du mulighederne er for det? Ja, jeg synes, han kan kun være fortaler for det, borgmesteren her på Langeland. Ja. Men det kræver jo, at langelænderne vil betale for det.
Og det er jo så det, nogle af jer, der står her, der kommer til at betale for det, for det koster jo. Jamen, det kommer jo ind igen på sigt. Ja. Fordi på grund af turisme, tænker du? Turisme, ja. Ja. Havneafgift. Havneafgift. Ja. Men der skal jo også et vedligehold til, ikke? Det er ikke? Det er ikke nødvendigvis en udgift, det er en finansiering. Ja, vi en investering måske. En investering, og så en finansiering. Ja. Aeroboer, der handler i Rudkøbing. Ja. Hvor man for øvrigt kan parkere, det kan man jo ikke i Svendborg længere. Nej, der skal man betale for det jo. Ja. Ja. Så du tror, at det vil være en klar, altså positiv investering, også hvis man får kommunen til at betale? Helt sikkert. Hvad, mellem 8 og 15 millioner for at... Helt sikkert, ja. Det smitter af på forretningen nu. Jamen, det går det. Ja. Så vi kan kun blive enige om, at det her, det skal ske, og det kommer til at ske. Ja. Og man ser jo også på Spodsbjerg-ruten, der kommer flere og flere passagerer. Ja. Så. Og så er jeg igen nødt til at være, fordi I er jo simpelthen så begejstret for det her, ikke? Og det er positivt. Men jeg er også nødt til lige at være sådan lidt den kedelige, ikke? Fordi dengang... Det klarer du meget godt. Ja, ikke? Det er et talent. Da ruten lukkede i sin tid, der var den jo heller ikke overrendt. Der var mennesker ombord. Jo, det var der. Lad os lige på nogle facts på bordet. Ja. I det sidste år af færgen sejlede her, der var der 163.000 passagerer. Ja. Og nogle af, tror jeg, 56.000 biler. Ja. I snit var der cirka 3 passagerer per bil. Ja. Det var ikke særlig forskelligt fra tidligere år. Mm. Men der var et ordentligt dyk de sidste måneder, da man havde annonceret, nu med flytten og så videre, som ikke nåede at slå igennem på årsstatistikken med særlig meget. Nej. Okay. Så det der med en myte, det at folk de flygtede fra færgen, det er en myte de sidste måneder. Godt hjulpet af, at man lavede forskellige, efter min mening, konspirationer med Fynbys og så videre. Så det var meget svært at komme fra Rudkøbing til Svendborg. Ja. Okay. Og der begyndte man så at genere de gående passagerer. Ikke? Mm. Men altså alt i alt, for året 2012, der kan du dårligt nok se virkningen af de sidste måneder, hvor det rute. Mm. Men den bliver misbrugt politisk. Ikke? På den ene måde, og så har de påstået, at det var billigere at flytte færgen. Ikke? Det har kostet dem 6-7 millioner hvert eneste år. Plus engangsudgifter til færgeleje og Dr. Alborg og alt muligt andet. Ikke? Det er... Men der må vel også ligge en opgave i det nu, ikke? Fordi... Havde det været en bestyrelse i en virksomhed, så havde de været fyret for længe siden. Ja, det er... Ja. Hvis man nu kigger på, at det lykkedes her, og så om 40 måneder, år, så har vi en færge, så ligger der vel også et arbejde i at få langelandspolitikerne til at få en bus derned? Eller hvad? Er det det, og er det nok? Ja, selvfølgelig. Sig dit navn. Jeg kan jo slet ikke forstå den modstand imod de her færger, fordi det vil jo komme os begge to til gode. Og har konkurrence ikke altid været en god ting? Jeg kan ikke se andet. Mm-hmm. Og flowet både i Marstal og i Rudkøbing bliver større. Vi får en færge fra Spodsbjerg Tårs, der måske bliver hurtigere. Det vil sige, at vi får en forbindelse fra Spodsbjerg Tårs, så kan du tage fra Rudkøbing til Marstal, du kan tage videre til Ævskøbing, du kan tage over til Svendborg, og du kan tage videre ud til Søby, hvor du bliver forbundet med Syddanmark og hele Europa dernede af. Jeg kan simpelthen ikke se andet, end at det må være en fordel. Mm. For alle parter, ikke kun for Marstal. Altså, vi skal ikke kun tænke på Marstal, men det er jo simpelthen det hele, der simpelthen vil få et pust op af. Og så den sidste ting, det er, at nu får vi nogle færgepriser, der måske er til at betale, både for biler og for gående passagerer. Og det vil simpelthen bare give et endnu større boost. Vi kan jo se allerede nu, at vores egne færger på Ærø, vi kan jo ikke færge dem alle sammen over. Af den enkle årsag, at der er så mange, der rejser nu i forhold til tidligere. Ja, og det er vel noget med hele det der motorvejen af bilprincippet? Det er landevejsprincippet, som er kommet ind der og er med til at betale ned for vores færgepriser. Mm. Sådan at vi får de samme muligheder som andre, der for eksempel skal pendle. At det ikke er dyrere for os, bare fordi vi er et vandkants, eller hvad man nu kalder det. Land. Ja. En ø. Ja. Så i virkeligheden så er landvejsprincippet banet lidt vejen? Absolut. For Ærø. Vil I ikke sige det? Vil du ikke sige det, Lykke? Ja.
Det er jo positivt, ikke? Jo, men, meget. Men så skal vi, jeg vender lige tilbage til den der med den kollektive trafik. Fordi der skal jo gerne være noget at stige over i, hvis man nu er gående passager. Hvordan vil I få overtalt politikerne til at få en bus herned til? Det er da meget nemt. Eller, ja. Lykke. Jeg mener, det er Anne Lykke. Jeg kommer fra Marstal, ja. Og jeg blev valgt ind i politik. Og det er faktisk på grund af færgen, at jeg kom ind. Og jeg, det bliver da mindst. Så er stemmen der i hvert fald i kommunalbestyrelsen. Ja, og jeg sidder så i havneudvalget. Og jeg vil også prøve på at præge det. Og jeg mener da, at emnet, det var, du siger, med bus. Ja. Og der mener jeg så, at der er et helt år til at tage stilling til det. Så den bus må da komme. Og jeg vil da mene, at Langeland må være interesseret i, at der kommer en bus ned til færgen. Det kan også gavne strynebroerne jo, mm-hmm. at de kan køre med til Svendborg. Ja. Så det mener jeg da, at det må da komme. I løbet af det år har man da, kan man tage stilling til det. Ja. Men lad os få færgen, lad dem gå i gang med at bygge den færge. Så skal det med bussen nok komme. Mm. Det kan jo være, at det bliver ligesom på Ærø gratis busser. Det mener jeg nu ikke, det skal være. Jeg mener godt, man kan give en 20 om ikke andet. Ja. Og så vil jeg også sige, med hensyn til, at det her det samler jo hele øen og Langeland med hensyn til dem, der vil vandre og cykle. Ja. Jeg synes, man kan komme fra Jylland af, og så kan man stige ombord eller på en færge i Forborg ikke, og komme til Ærø. Og så kan man enten cykle eller gå til Marstal, og så kan man komme over til Langeland og fortsætte her at gå. Og det samme med cyklisterne. Jeg har selv cyklet en del til København, men efter man fjernede færgen fra Marstal, så har jeg nu kun været i København en gang på cykel, for jeg synes, det blev besværligt at cykle udenom. Det er jo ikke, fordi det betyder meget at cykle 30 km, men alligevel. Og det der med, at man kommer til Ærøskøbing, fra Svendborg til Ærøskøbing på cykel, og så cykler man ikke til Marstal for at vende om og cykle tilbage igen. Mm. Man vil fortsætte. Forstår du det? Ja. Ja, sagtens. Man vender ikke tilbage. Nej, man cykler ikke samme vej tilbage, som man kom. Nej, det er jo kedeligt. Det er det nemlig. Det er lidt ligesom med Øhavstien. Ja, ja, man altså, går, man skal videre. Og man skal derfor, se noget nyt. Ja, og derfor vil det gavne virkelig, at vi får en færge. Ja. Det vil betyde noget for hele Ærø. Ja. Nu sidder du jo i havneudvalget. Ja, jeg håber, jeg kan komme til at præge det. Vi er fem i havneudvalget, hvor vi så er to, der får en færge, ikke? Så sidder der tre, der imod en færge. Ja. Og så må du vel kæmpe alt, hvad du kan. Det har du sikkert også lovet dem allerede. At den der afgift, der skal betales. Ja, jeg mener godt på, at måske også Langeland Kommune og Marstal Kommune, de kunne, eller Ærø Kommune her det jo, at man kunne sige, at man lægger gratis til. Og man skulle ikke betale for opmarsbogene for parkering. Det synes jeg også godt, man kunne sige. For at hjælpe. Jeg ved godt, det er et privat initiativ, men det er noget, der gavner hele Ærø. Vi alle sammen vi er jo med til at betale til vores færger også. Ærøfærgerne. Mm. Det gør vi alle sammen over vores skat. Ja. Og så fordi det er et privat initiativ, hvorfor skal man dræbe det? Mm. Det gavner jo ikke nogen. Nej, det kan du sagtens overbevise mig. Ja. Det var bare, hvad jeg ville sige. Det var det, du ville sige. Godt. Det skriver vi da bare. Og der er i øvrigt der politisk opbakning til det på Ærø, ikke? Altså nu har jeg ikke alle ansigterne på plads, ikke? Men indtil videre, så er det 100% af dem, der er til stede politikere, der har tilkendegivet, at de vil bakke det helt op. Om det er, altså med hensyn til transporten mellem Rudkøbing og Svendborg, så ligger der selvfølgelig, så ligger det jo i et gråt område mellem bestyrelsen i Ærøekspressen og så kommunerne eller Fynbus eller hvad det nu kan være, ikke? Mm. Der kan forestilles mange konstellationer, ikke? Men det hele rigtige, det er jo, at hvis en gående passager kører en billet til færgen, så gælder den til Svendborg. Ja. Og det skal jeg jo ikke, da jeg ikke er bestyrelsen på færgen, så skal jeg ikke bestemme det. Men det må måske være en klog beslutning. Ja. Lidt afhængig af, hvilken løsning man finder. Men samtidig er der jo også grøde i bustransporten her på Langeland, ikke? Ja, det må man sige. Derfor kan vi sige, at det er meget vanskeligt at forudse, hvad skal man sige, hvilken struktur det ender med. Ja. Fordi langlænderne skal nok først finde ud af, hvad fanden de vil gøre med deres bustrafik herover. Og så er der måske grundlag for at være mere konkret, og snakke sammen med Ærøekspressen om noget af det. Ja. Så vil jeg gerne lige her om bag disken, fordi der kan jeg i hvert fald se, der står der et par langelændere, og der sidder også nogen ved disken. Skal der lægges et pres på jeres politikere, så de får en bus derned? Udover at de selvfølgelig skal finansiere, at der kan lægge en færge til. Det er jo lidt det, vi forsøger at gøre, at lægge pres på dem. Ja.
Så hvad kan man gøre mere? Fordi nu bakker I det op, og det er jo godt. Det kan vi jo alle sammen blive enige om. Men hvordan kan man få fat i de her politikere? Og få dem til at arbejde med, i stedet for at sidde lidt på hænderne? Jamen, man kan jo deltage i nogle. De har vel nogle møder? Ja. Så man har vel lov til at komme og stille et punkt på en dagsorden? Ja, man kan jo i hvert fald komme til byrådsmøderne, eller kommunalbestyrelsesmøderne, ja, og sige, hvis man har noget at tilføje, ikke? Jo. Ja. Men vi synes, det er lige så væsentligt, at sådan noget som turister og erhvervsforening, de kunne jo lægge pres på politikerne måske, ikke? Ja. Fordi de har jo meget med, vi skal have cykelturisme, som du også nævnte. Nej, det var ikke mig. Nå, nej. Det var Lykke. Men altså, al den her turisme, de gerne vil over med cykler og vandreture og sådan noget der, som Torben også skrev i læserbrev, tror jeg det var. At det bliver jo oplagt at lave noget fælles arbejde. Ærø og Langeland imellem. Ja. Så et eller andet tidspunkt, som det tror jeg, de bliver tvunget til at tage stilling. Ja. Altså, ja, fordi der er så meget at snakke om det efterhånden, ikke? Ja, det er lidt forbandet, at der lige har været valg, ikke? Så kunne de nye politikere ligesom markere sig lidt, jo. Ja, ikke? Det er rigtigt. Det har de da mulighed for, så. Ja. Så jeg tænker, de kommer på banen. Ja, om ikke andet, så laver vi altså et møde, hvor vi inviterer dem også. Ja. De måtte jo også gerne være kommet i dag, ikke? Men det valgte de jo så ikke at gøre. De er sikkert også travlt, af ved jeg. Hvad siger du? Ej, det er nok det. Det er nok det. Så jeg smutter lige rundt om her. Jamen, lige med det der med busser. Altså, ja. Det burde vel egentlig være rimelig simpelt, at der kører en bus, derfor der er passagerer til den. Ja. Og det må der da være ved færgen. Ja, så altså, alt andet er jo dårligt forretning for busselskaber. Ja, altså der kan jeg så tilføje i hvert fald, at under valgkampen, der var der mange, også politikere, der talte om en mulighed for en shuttlebus nede fra havnen, og så op til busholdpladsen. Ja, men altså, det, jeg kan slet ikke se, at det kan blive et problem. For det øjeblik bussen ikke kører, så tænker jeg, så holder der et privat taxaselskab ned med en bus. Ja. Det går og kører ud til busterminalen med. Ja, i løbet af meget kort tid. Ja, ja, altså det vil da lynhurtigt komme. Altså det må jo være noget, der bare bliver løst. Om ikke andet, så gør Michael Madsen vel? Michael Madsen? Hvem fanden er det? han er taxichauffør, der synes, at taxaerne er lidt for presset. Hans forretning er lidt for presset her på Langeland. Så kan han vel se en forretningsmulighed i det? Det kan jeg ved at slippe dem der. Michael Madsen? Vi har ikke nogen tak til mig herovre, der er Michael Madsen, har vi? Han kommer ikke her. Nej, han kommer, så er det derfor. Så er det derfor. Ja, ja, Ruben. Jeg kan jo ikke se andet end, at hvis vi kan få banket den færge op, så kan det vel ikke være så sagen, så er der for banket en bus op. Og altså simpelthen, at der er en del af rederiet, og at det simpelthen kan blive inkluderet i billetprisen for gående, at de kan blive kørt til Svendborg bagefter os. Altså, jeg tror virkelig ikke. Altså, jeg kan huske for år tilbage, hvor Jesper Bus, han sagde, at det kunne han sgu egentlig godt klare. Altså, det ville da nok være en forretning i at have en bus kørende mellem Rudkøbing Havn og Svendborg. Så jeg tror ikke, det vil være noget, der kunne trække væsentligt ned på budgettet for færgerne. Jeg ved ikke, om det er noget, de har med i deres planer, men det kunne jeg da ikke forestille mig andet, end at de vil synes, det vil være okay at ansætte en chauffør og købe en bus, og så er den skide slået. Det kan jo blive privat. Det kan jo være under rederiet eller en person, som har lyst til at gøre det. Altså, der kommer nogen flere afgange, end der gjorde med den gamle færge. Så derfor der vil der jo være noget mere økonomi i det. Jeg tror ikke, du har ikke nogen tvivl med den her bus, derfor selv til Rynbuerne har selv sukket efter den. I forvejen, ikke? Ja, så der er ikke fået noget, fordi der måske ikke været potentiel til det. Men med 160.000 passagerer, hvor er en del, eller så burde der jo være 5-10 kroner oven i billetprisen lige frem, hvis man vil have en bus. Jamen, så er det jo bare med at sætte i gang, ikke? Jobsamtaler og købe en bus. Hvad koster en bus? Jamen, det er det. Et privat initiativ, en eller anden lille, der går uden at have noget at lave, kunne købe sig sådan en lille bus, og så lave en shuttle. Frem og tilbage, ja. Om det så er op til Abels Plads, eller om det er til Svendborg, det er så det, ikke? Det er jo lige vildt. Ja, jeg kommer lige rundt til dig. Skal du have mit navn igen? Ja. Skal du have en ørefin? Jamen, jeg vil bare lige sige, at det er jo et meget velkendt fænomen, at når man etablerer, attraktive transportmuligheder,
at så stiger, efterspørgselen. Ikke? Mm. Vi så det på Storebæltsfærgen, vi ser det, når man bygger motorveje, ikke? Altså pludselig så er trafikken sgu da dobbelt af, hvad man havde regnet med. Ikke? Så derfor siger jeg, hvis man laver nogle attraktive forbindelser, som kan trække er attraktive at have med at gøre, jamen så er det måske et helt andet antal passagerer, vi snakker om på sigt. Mm. Ikke? For hvorfor skulle det fænomen ikke også være gældende i forbindelse med Ærøekspressen og transporten til Svendborg, som er det samme, som der skete for Storebæltsbroen, ikke? Ja, og så har vi endda landvejsprincippet oven. Ja, ja. Det, der er problemet, det er, efter min mening, nu bliver jeg lidt filosofisk, det er jo, at de politikere, der har flertallet, deres grundholdning, det er, at kagen har en vis størrelse, og så slås vi om, hvordan det lort skal fordeles. Men det kunne godt være, at man skulle gøre nogle ting, der gør, at kagen bliver større. Ikke? Men kagen er vel blevet større? Jamen det bliver den jo ved, at du får Ærøekspressen, ikke? Og så bliver mulighederne større, og så videre, så videre. Ikke? I stedet for at bremse det og sige, okay, det giver sgu noget mere. Og det er jo ikke bare havneafgifterne, der smitter af her på Rudkøbing. Det er jo også for forretningerne, ikke? Mm. Ikke? Og så må man så finde ud af at måle det på en eller anden måde, så man har ro i sinden, ikke? Ja. Men det er helt sikkert, at det får en positiv virkning på tingene. Og så er det jo, jeg igen må udstille min egen uvidenhed. Det beklager jeg meget. Det kan være, at du kan svare på spørgsmålet. Fordi hele det her landevejsprincip, vil der også kunne komme statslige kroner til Ærøekspressen, når nu at det er et privat firma? Ja. Godt. Det er. Og det har vi ovenikøbet et brev fra, hvad her han? Amnesbøl, ikke? Ja. At det, der er skåren simpelthen igennem det, det gælder også privat. Ikke? Hvad siger du? Det er ligegyldigt. Det er ligegyldigt, Ruben. Okay. Så længe han er minister, så kan vi har hans underskrift på det, dog. Så er det skide ligegyldigt, om vi kan regne med ham eller ej. Okay. Der var et eller andet med Carsten Hansen og underskrifter en gang i Svendborg. Den kunne man så ikke regne med. Carsten, det er varm luft på hende. Hvad er det, prikket du? Ja, det er Inger Siler. Jeg vil bare sige, at det der med, at man får landevejsprincip, det er ikke noget, der går til færgeselskabet. Det er noget, der går til de kunder, der tager færgen. Og det er dem, der skal have billigere billetter. Ja. Så det er intet med, om det er Ærø-færgerne eller det er Ærø-ekspressen. Det er kunderne. Det er det, det drejer sig om. Så har jeg også en anden ting til jer her i Rudkøbing. Og det er, jeg synes, det er en rigtig god idé at møde op på de der kommunalmøder, der er. Det har vi selv gjort lige så tit, vi kunne. Og det er faktisk sådan, at vi stiller spørgsmål, hvis det er nødvendigt, fordi der er spørgetid. Og der har jeg set folk, der har vendt sig om for at se, om vi nu havde noget at spørge om. Og det havde vi måske ikke. Men altså, det sætter sit præg, at man møder op, og det er ganske godt at få noget at vide. Det er den måde, jeg er kommet ind og interesserer mig for politik. Mm. Og så kan jeg også sige, at vi har venner, som skriver til os i dag, når Ærøekspressen kommer, så kører vi til Rudkøbing, sætter bilen og tager over og besøger jer og tager tilbage igen. Og de glæder sig allerede til det. Mm. Det har vi mange, der gør. Ja, men jeg er sikker på, at det også bliver en dejlig tur. Vi har selv tandlæger her i Rudkøbing. Mm. Og vi har også været gået op i brusen og fået en kop kaffe og et stykke lagkage, når vi har været her, og tænderne har været gode. Og nu kan vi også komme herned på kasketkarlet, det glæder vi os til. Men tak, det har været en omstændelig tur. Jamen, det tager vi gerne. Tidligere havde vi tandlæge i Helsing. Det var ikke nemmere. Nej. Det tager hvad? Det er lidt nemmere. 3,5-4 timer til Helsing. Det tager 2,5 timer fra Svendborg. Fra Svendborg, men så skal man jo lægge 5 kvarter fra Ærøs Køben. Ja. Godt nok. Men det lød jo som en klar opfordring til de langelændere, der er her i dag, at I skal til politiske møder. Helt langt siden her, det er faktisk langt. Ja, sig. Med hensyn til landevejsprincippet, ikke? Så kan der selvfølgelig være noget pingpong her det første år. Ikke? For hvad er passagerantallet? Det er jo tilskud til passagerantallet. Ikke? Mm. Så der kan man selvfølgelig få meget lagt mange snublestener ud i diskussionen om, hvad er passagergrundlaget, som Ærøekspressen skal have tilskud på. Ikke? Det er klart. Ikke? Så det er bare et spørgsmål det første år. Ikke? Ja, men så kan man jo... det tager vi så i stive arme og tager diskussionen på det. Ikke? Selvfølgelig. Ja. Men jeg skal da høre, om nogle af jer langelændere. Er I klar til at gå til politiske møder?
Nu bliver der stille. Jeg går lige rundt om, for så kan jeg bedre se jer også lige om lidt. Hvis jeg må smyge mig rundt her. Se, der kom du om bag baren. Ja, det var tænkt. Med. Det er jo ikke sikkert, at I plejer at gå til politiske møder. Kan jeg også godt se nu. Du kigger på mig, direkte på mig, ikke? Men der er andre, der ikke kigger på mig. Er I klar til at lægge det pres på politikerne, også som helt almindelige mennesker? Ja, altså, nu er det jo sat i gang, for der vil jo komme et pres. Ja. Du skal huske at sige dit navn. Jeg hedder Jimmy. Vi kan jo håbe på, nu netop det her møde, og det bliver der garanteret skrevet om, jo ikke også? Og sådan noget der. Ja, det gør der. At både Handelsstandsforening, Turistforening, ja, og erhvervsforening, altså alle sammen, og politikerne også, måske får lidt øje for det, og så måske bliver debatteret noget mere, end det gør lige i øjeblikket. Mm. Altså, man kan jo håbe, at det her det lever, giver lidt rusk i systemet, ja. Sådan så der kommer flere på banen. Ja, ja, I har jo også nogle politikere, nu sagde jeg, at det var en skam, det havde været valgt, men I har jo også nogle politikere, som I hver her har stemt på. Det er vel også en måde at sige, ikke at I behøver nødvendigvis gå hen og sige til, hvad ved jeg, Tony, jeg har stemt på dig. Det er alligevel hver tredje, stort set, der har gjort det. Det kunne jeg godt finde på at gøre, gå ind til Tony og sige det. Indfri et løfte. Eller, nej, det er jo ikke et løfte, han har givet. Nej, men altså gå hen til ham, for altså, ham tror jeg selv lidt på, han vil selv stemme på. Mm. Ja. Ja. Så det er planen. Ja. Det er, at nu skal... Der skal ruskes lidt op. Der skal ruskes lidt. Ja. Der skal skabe lidt luft under vingerne, fordi 15.000 er jo godt. Men hvor meget er det, vi skal op på i alt? Hvor mange penge er det, vi skal op på? For hvor meget mangler vi? Det hele er der. Vi mangler sådan set bare, at der investeres fra kommunernes side. Det er ikke talt helt eksakt op. Nej. Men det ser ud til, at i hvert fald aktiekapitalen er over det, man har. Godt. Så er der tilbage det at gøre op. At folk, nogen har jo givet tilsagn om risikovillig lånekapital. Ja. Og der skal man så gøre op, hvor meget man har behov for oven i det. Ja. Men det ser til synes ud til at være mindre, end man havde frygtet som sådan, fordi der har man jo sagt fra bestyrelsens side, at der giver man 10% forretning på det der, på et eller andet tidspunkt, når vi er henne i forløbet, ikke? Og man kan sige, jo mere man kan finansiere uden de 10%, jo billigere er det for selskabet, ikke? Det er klart. Men det ser meget positivt ud lige for øjeblikket, så der er ingen grund til det. Den færd, den kommer, og jeg tror, at bestyrelsen lige snart bliver ret til at gå i mere detaljerede kontraktforhandlinger, ja, med de potentielle værster. Ja. Og så vil jeg sige til langlænderne, det der med at gå til kommunale bestyrelsesmøder, ikke? Der kan man godt være lidt betænkelig ved at sige noget, det er. Det betyder ikke noget. Bare jer. Bare de kan mærke jeres ånd i nakken. Så har I indflydelse. Jeg går sgu tæt med dagligdagen, det vil jeg tro. I plejer ikke at være blide ved jeres politikere herovre. Det er ikke mit problem i hvert fald. Ej, det tror jeg nu nok godt, I kan. Nej, men jeg siger det bare. Ja. Jo, men er det sådan, jeg tror, der er møde. Jeg skal nødt til at have en øl mere. Jamen har EU-Expressen, har de lidt møde med de langlænders politikere i morgen? I morgen? Ja. Så der kommer de jo til at tage stilling til et eller andet, ja. Og det kan I jo som vis jo følge lidt op på, jo. Det gør vi helt sikkert også. Høre, hvad de siger til det, altså, I kan jo også, altså avisen kan jo også være med til. Ja. Jeg vil de jo godt snakke med, jo. Ja, det håber jeg da. Hva? Det håber jeg da, at de bliver ved med. Ja, mere end det ligner, at de kommer levende hver gang, de ser en mikrofon. Ja. Så I burde nok kunne få fat i dem. Må ikke. Jo. Så. Er der nogen, der har mere at byde ind i den her debat? Gode råd til, fordi I jo netop har siddet i den her proces i meget lang tid med Ærø Kommune, politikerne, hele projektet. Flere gode råd til langlænderne for at få det her helt op at flyve, så det når hele vejen til Rudkøbing med begejstring. Er der flere gode råd? Gode idéer? Noget, I har brug for, at de gør, for at det bliver velmodtaget herovre? Ja. Nej, jeg har bare surt opstød. Ja, kom med det. Og det drejer sig om turistforeningen herovre. For 3 år siden rejste vi herover og afleverede 100 klistermærker af dem, vi har nu, hvor der står, at vi skulle bakke op om færgen. Og de har kun, i de 3 år har de kun solgt 5. Og det synes jeg faktisk, det kunne de slet ikke være bekendt.
Så der ligger 95? Nej, jeg har, vi har hentet dem okay. Og fået de 100 kroner, at de har samlet ind på 3 år. Det synes jeg er rigtig dårligt af en turistforening, ja, som også er lønnet af kommunen. De får løn, ja. Og så kan man ikke engang bakke op om noget, der kommer alle til gode. Jeg synes godt nok, det er ringe. Man tager jo ikke hensyn til folket. Nu var jeg var jo oppe ved turistforeningen med, og for at høre, for jeg var klar over, at de havde fået de klistermærker. Det har de så sandelig. Ja, der var jeg så oppe ved dem og spørge, om de ville have sådan, at jeg sætte den i vinduet. Og det ville de så ikke. Men de havde selv nogen sager. Og de brugte så nogle minutter på at finde dem, for de vidste ikke lige, hvor de var. Og hun sagde nok så stolt af dem, der ligger over 20 kroner i, så vi har skam solgt det. Men undskyld, så vil jeg også sige, at vores turistforening på Ærø, de ville heller ikke have dem liggende. Så skulle vi være medlem, og så skulle vi betale 800 kroner i året for at have dem liggende ude på turistkontoret. Og de er også lønnet af kommunen. Jamen, jeg synes da, det er forfærdeligt. Det synes vi også. Ja. Det er bare lige et surt opdyk. Ja, Liselotte, det ved du godt. Men hvad hedder det? Jeg kunne bare godt tænke mig, at man spurgte politikerne herovre, som vi også har gjort på Ærø. Hvad er det, der gør, at de er så meget imod den færge? Det er jeg virkelig overrasket over. Jeg ved ikke, om de er imod færgen på Langeland. De har bare ikke sagt særlig meget for den. Nej, er det ikke sådan, man kan tolke det? De gør jo ikke noget. Og blandt andet for eksempel det med busserne. Så spørger jeg bare mig selv, hvorfor? Ja. Jamen, det tager vi med, det spørgsmål. Ja, jeg vil meget gerne. Det kan være sjovt at få et svar på det. De har glemt at være færge i 1,5 år. En gang til. De har glemt at være færgefart i 1,5 år. Ja. Er der mere? Fordi ellers så vil jeg gerne sige rigtig mange tak til alle. Hvad siger du? Ja, vi vil gerne tage en omgang, ikke? Er det ikke det? Ja. Leif Seler, de tal, man snakker om, det er i 212, hvor der var de der 161.000 passagerer og 54.000 biler. Det var Ærøs næstbedste færgerute. Og det var på trods af, at man sejlede på alle mulige forskellige tidspunkter i døgnet. Færgen lagde til, eller den sejlede, vi kan sige, herover fra Rudkøbing kl. 20. 45, 20, 05, 35, 05. Der var selvfølgelig ikke nogen busser, der passede ind i det system. Og alligevel var der så mange mennesker herovre, eller der tog den færge. Den sidste færge her fra Rudkøbing, der sejles 15.05, både tirsdag og onsdag. Mandag og torsdag og lørdag, der sejlede den 17.35. Det var den sidste færge, der sejlede herovre fra. Jeg er helt sikker på, at Ærø Expressen, de kan gøre det meget, meget bedre. Plus, at før så tog det en time at komme over. Nu vil det kun tage 40 minutter. Den rute her mellem Marstal og Rudkøbing, det var den rute, som de fleste campingfolk tog. Man kan se det ved alle campingoverførelser. Der var en rute, der gik fra Fyns Hav og videre herover. Den lukker man bare ned, og så forsvinder alle campingfolkene. Det vil selvfølgelig gavne både Rudkøbing og Marstal, at den rute igen kommer op, fordi så kommer alle campingfolkene tilbage. Og jeg er sikker på, at de tal, man sådan bare lige overfører, for det man nu tager de gamle tal, jeg er helt sikker på, at den rute, den vil overføre mindst 200.000 passagerer. Det er jeg helt sikker på, når den nu kommer op og kører. Og så det, kan den jo hvile i sig selv. Det kan det helt sikkert. Det bliver en kæmpe butik. Og så vil jeg lige sige, når den færge nu kommer, så skal vi selvfølgelig have en kæmpe fest. Og det skal både være i Marstal og i Rudkøbing. Og jeg håber på, at det bliver forskudt, sådan så vi kan komme over og feste både den ene by og den anden by, i stedet for at det bliver den samme dag. Vi skal selvfølgelig have hver eneste dag, eller hver sin dag, hvor vi fester. Så kommer vi herover, og dem fra Rudkøbing, de kommer så derover. Vi tager vel den sidste færge fra Marstal til Rudkøbing og fortsætter festen? Jamen, det kan godt være. Men det bliver en kæmpe dag. Godt. Den dag må du gå en ekstra færge. Ligesom på Stryne, når de er fedt på Stryne, så går der gerne en sen aftenfærge. Lige præcis, det er det, der sker. Ja, sådan bliver det jo bare. Godt.
Jamen, så vil jeg sige rigtig mange tak, fordi I havde lyst til at komme og diskutere på Kasketkaj.